Åh, jeg bliver nødt til at slå op med ham. Han er for flyvsk. Men jeg må gøre det blidt. For han er så følsom. Jeg har en gave til dig. Jeg tror, vi må gøre det forbi. Du har din serie, og jeg har min. Kan vi være venner? Venner? Jeg har ikke tid til venner. Jeg er en actionhelt. Åh, Batman, du er fantastisk. Vi skal altid være sammen. Hver aften her i landet Ramachan. Lulu fra Montmartre kl. 18.45. Efterfulgt af en ny serie med Batman kl. 19.15. Al hverdag i december.